Er der egentlig noget af det, som folk har sagt om dig i bogen, som har overrasket? Ja. Der er der noget, som altså, man går jo ikke sådan og tænker på, hvordan man er eller ikke er. Eller, jo, altså folks meninger, venners meninger, menneskers meninger, det kan man jo både blive klogere af og overrasket over og glad for og siger, nå, det må jeg nok sige. Altså, selvfølgelig påvirker det dig en. Var der noget, der overraskede dig særligt, hvor du sprang op af stolen? Nej, jeg tænkte mere på, hvad det der overraskede mig egentlig mere, var, at, hvad det var for en travl person, jeg læste om. Ja. Det var egentlig mig selv. Det var sådan lidt overraskende. Ja. Fordi jeg ved godt, at jeg er travl, men jeg kan godt se, at det måske er lidt overdrevet eller lidt voldsomt. Det er jo faktisk noget af det, som gik igen med alle dem, jeg talte med, sagde, hun har spist en reaktor fra et atomkraftværk til morgenmad, fordi der er altså energi på damen, ikke? Jo, og nogle gange for meget. Ja. Og Ole Mikkelsen sagde, at hun skal tage en slapper. Ja, hun skal tage en slapper. Og altså, det kan også være vanvittigt irriterende. Altså, det kan det. Jo, fordi altså, at være sammen med et meget lystfuldt menneske, og en, der både synes om regn og sol, og som være altså, umådeligt fleksibel, det kan godt være 13 gange, men det kan være så godt. Det forstår jeg godt, det er.